at jeg lige vil gøre historien færdig. For så ved Descartes, så var der jo altså banet vejen for at undersøge sagen med tredeling af vinkel ved en algebraisk undersøgelse. Og der er jo, ja, det er det mest strålende navn i matematikken, Carl Friedrich Gauss, som levede i Tyskland 1777 til 1855. Og han får skoven under problemet. For øvrigt, ja altså, han beskæftigede sig jo også med kort og altså regulære polygoner. Og det er jo helt fantastisk. Det har jeg altså ikke regnet igennem. Men altså, han kunne vise, at af den vej, og ved de der operationer, så kunne han konstruere en 17-kant. En regulær 17-kant. Altså på 17. Hvis man for eksempel ikke kunne konstruere en der svarer til 9 grader der. Og altså, jeg ved ikke, hvor meget det fylder, men altså, jeg har det her. Ja, nu skal jeg 2 pi. 17. del, det er minus en 16. del plus en 16. del kvadratbrud 17 plus en 16. del kvadratbrud 34 minus 2 kvadratbrud 17 plus en 8. del kvadratbrud af 17 plus 3 kvadratbrud 17 minus kvadratbruden af 34 minus 2 kvadratbrud 17 minus 2 kvadratbruden af 34 plus 2 kvadratbrud 17. Det må være en kraftpræstation. Men altså, der har vi et udtryk, som viser, at det kan lade sig gøre at konstruere altså en 17. del af og så videre. Fordi den indeholder de der. Ja, nu skal jeg jo have lidt mere plads. For nu skulle jeg så gå ombord i selve spørgsmålet om tredeling af vinklen. Og det har jo beskæftiget sig masser af fagmatematikere op igennem tiden, indtil så altså Gauss. Ikke med hensyn til det der, men altså skabte klarhed over, at det kan ikke lade sig gøre. Og der kan vi så sige, at bare det at vise et tilfælde, hvor det ikke kan lade sig gøre. Selvfølgelig altså tredeling på 90 grader, det giver 30, det kan man konstruere direkte og så videre og så videre. Men altså bortset fra de ting, så er det vi principielt afskåret fra og tredeling vinkel. Og her starter vi så med 60 grader. Og nu er altså enheden derovre 0,0, 1,0 her og så videre. Og så er endepunktet der cosinus til 60, det er sinus til 30, det
en halv, og så kvadrat på 3 halve, og så går den ellers løs derudad, og så skulle vi se, om vi kunne tredele en vinkel. Og så kommer vi jo ned på 20 grader. Men hvordan starter det med cosinus til 20 grader? Ja, her får vi så fra 60 til 20, eller omvendt fra 20 til 60, så er vi igen inde på additionsformlerne, og der fører det jo til, at cosinus til 3v, altså 2 plus v og så videre og så videre, det giver jo 4 cosinus i tredje til v minus 3 cosinus til v. Jeg ved ikke, om I husker den. Men den findes altså her i formelsamlingen. Og den må de jo have med til eksamen. Så nu gælder det om at stille en ligning op, hvor cosinus til 20 grader er løsning. For altså nu har vi et y-system, og hvis vi så kan stille en ligning op til bestemmelse af x, ud fra det krav der, så kan man jo bestemme abscissen, og så kan man i kraft af cosinus gå op og se, hvor cirkelpunktet ligger. Men nu skriver vi så altså cosinus til 60, det er altså en halv, og så siger vi altså cosinus til 20 er lige med x, og så får vi en tredje gradsdeling, og det er jo det fatale af det. Og de kan jo altså ikke klare. Men altså, og så kalder vi lige igennem, og så får vi 8 x i tredje minus 6a minus 1, og det skal jo så vises, at der kan man ikke få nogen løsning af den art der. Og nu er vi så ved sagens kerne. Ja, lad os nu se, altså, jo, det der, det har vel fæstnet sig i jeres bevidsthed, det der tre-trap-træf. Men så må vi jo se på talsystemet. I husker nok noget, der er tallemmer og talringe og sådan noget. Men nu skal jeg ikke betjene af disse matematiske udtryk. Men ganske simpelt så sige, altså ud fra enheden, så må vi altså kun, hvis vi skal konstruere x, kun betjene os af de der, og det vil altså sige de 4 rationale regnebehandler og så kvadratmål. Og så en analyse. Hvis man nu siger, at det der, det er så det talsystem, der ud fra enheden man kan komme til ved hjælp af de der. Og så laver man jo en klasseinddeling selvfølgelig. Og begynder med de positive selvfølgelig. Reelle tal. Nej, de vil også være negative. Nærmere, altså, der er jo ikke noget forstandsbestemt i udtrykkene. Men altså, x lige med p-kubedel, hvor p og q er kendte størrelser, det foregår jo altså ved fjerpunktdagskonstruktionen. Så altså, der kan man tage alle de der i reelle betragtninger i betragtning. Men lad mig nu lige se på, om der skulle være en rationel rod. Nej, det er jo ikke reelt. Det er rationale. Ja, altså p-q-del, ikke? Hvor p og q
er hele tal. Om en sådan skulle være løsning der, så kan man jo konstruere den ud fra enheden. Men og nu finder jeg det så også praktisk og ved at indsætte en størrelse 2. Ja, altså 2 ny, så får vi nu har vi der. Altså 2x i tredje, det giver det der led, og så får vi minus 3 gange y minus x. Ja, nu foretrækker jeg altså at skrive x i den form, altså x i tredje minus 3x minus 1 lige med 0. Så når jeg kan konstruere det, så kan jeg også konstruere 2x. Og nu gælder det så om første omgang at vise, at der er ikke nogen rationelle rod i det der. Og hvis man tænker sig, altså p kugledelen indsat, så kan man gange med q i anden, og så får man p i tredje divideret med q minus 3 gange p q, ikke sandt? Det er inden for kort, og så q i anden. Og det er jo altså hele tal. Så skulle konsekvensen være den, at q gik op i p i tredje. Men selvfølgelig, det glemte jeg jo at sige, altså at et rationalt tal er bestemt ved entydigt bestemt ved en uforkortelig brøk. Og hvis man kan forkorte, så gør man bare det. Og så har vi jo ballade. Altså q kan jo ikke gå op i p i tredje, lige så lidt som det kan gå op i p. Det er jo talt. Det er jo så, men så giver vi jo... Hvad? Nå, ja, ja, men så kan jeg, altså, I har til gode mit bevis, men, og det kan foregå i en håndvending, men jeg vil hellere lige slutte af med, at hvorfor det har bragt mig ind på det her i mit auto. Det er, altså, for nogle år siden, der var vi jo oppe i Karlstad og ude i Gustav Frøding museet, og ja, I kender godt Gustav Frøding, den store lyriker, men altså, han interesserer sig også for sådan lidt mystificeret matematik. Det er der mange litterater, der har gjort. Og så lå der i Montren en opslået bog, hvor han havde skrevet, at en vis si e unonius tidligere søkaptajn af første klasse. Nu skriver jeg det altså. Ja, jeg har notatet her. Så det skulle jeg da have. Ja. Jamen, han var fyrmester og alt sådan noget. Og det var altså i 1904. Det stod der altså med blyant. Han lavede en bog om tredeling af en vinkel. Og så for nogle år siden, det var i 88 eller 89, så kom jeg i forbindelse med en søkaptajn over på Ærø. Og
han bombarderede mig med tredelinger af vinklerne. Han henvendte sig i første omgang til skolen. Og det var den 21. november 88. Kortfattet forklaring til vedlagte forsøg på at tredele en vilkårlig vinkel. Og det var rettet til rektor Ole Visti Petersen, men han lod det selvfølgelig hurtigt gå videre til matematiklærerne deroppe, og de havde jo ikke tid til det, og så kom de ned til mig. Og han slutter med, som følge af dette meget skarpe krav, ved meget små mikroskopiske vinkler falder punkterne sammen osv. Han havde sendt mig sådan noget her. Så ville han prøve at appellere til skolens lærer der, og de gik så ned til mig, og så fik jeg et brev, om en konstruktion. Den ser lidt indviklet ud, men den er faktisk meget nem. Og så skulle jeg tage stilling til det der. Men det kunne jeg jo sådan set ikke, fordi det med at modbevise sådan noget krimskrams, det. Men altså, så efterhånden, så fandt jeg ud af, at jeg kunne passende tage en vinkel på 90 grader. Og den kan jo altså tredeles ned til 30 grader med passerlineal. Og så kunne jeg prøve at afprøve hans metode på det her 90. Og det er der jo faktisk en idé om her, som han sendte mig. Han har altså cirklen her, og så har cirklen der. Og så tænker han sig opgaven løst. Og det gør vi jo andre også. Og så laver han sin konstruktion. Og så skal han sammenligne det resultat med det eksakte. Og så sagde jeg, nu har jeg ham. For hvis jeg tager en vinkel på 90, så ved jeg altså, at den bliver 30 grader. Og når jeg så bruger hans metode, så kan jeg sammenligne. Og han fremsætter selv sammenligning, altså at hvis den cirkel der har sit centrum i en ordinat der, og hans cirkel, som han kommer til ved konstruktionen af tredelingen, har samme ordinat, så er der jo en spejlvending, og så triumferer han jo. Så kunne det lade sig gøre eksakt. Og så regnede jeg det igennem, og så fik jeg, og jeg har det altså stået her, det er jo altså med de her vinkler, så går det jo med kvadratrødder, og så fik jeg hans reaktion. Tak for den meget udførlige, det er nået frem til marts 89. Beregning modtaget den 22. i forbindelse med forsøg på at tredele en vilkårlig. Det er med meget stor interesse, jeg har gennemgået det langt fra ukryptiserede regnestykke. De er kommet til det resultat, at ordinaten til x2 bliver lidt for lille, cirka 100 mm. Det var ikke ret meget i forhold til ordinaten og så videre. Og så skriver han, hvor stor den nøjagtige afvigelse, målt i grader eller allerhelst i brøkdel af budminutter, kan måske konstateres på et senere tidspunkt. Men så gav jeg altså op, for jeg synes, altså, når jeg havde godt gjort, at det var
kun en tilnærmelse, så var den pot ude. Og så siger han, med en nøjagtighed svarende til de pythagoræiske læresætninger, kan opgaven dog næppe nogensinde løses. Foreløbig takker jeg dem hermed mange gange for udmærket hjælpsomhed i forbindelse med fejlfindingen af forsøgene. En videre tak for al venlighed. Og det endte jo sådan set med en idyl, men altså for 14 dage før, der havde jeg altså modtaget henvendelserne, inden jeg havde lavet det regnearbejde der. Og så skriver han, Per Poul Sandgaard, eftersom der nok vil gå et lille stykke tid, før der bliver lejlighed til at få mit forsøg på at tredele en vilkårlig vinkel afprøvet af matematiske eksperter, vil det glæde mig meget, så frem de skriftlige med meddele mig, når de har fundet frem til en klar og bestemt konklusion, der enten vil be- eller afkræfte konstruktionens nøjagtighed. At de har mange så træffelige kilder at øse af, siger sig selv, parentes forstået i ordets bedste betydning. Og så kommer der ind i rummet. Da jeg ikke er i stand til at give yderligere opløsning vedrørende konstruktionen end anført på de 3 tegninger, de allerede har modtaget i januar og februar måned, slutter jeg med venlig hilsen. Og så kommer der ned for, jeg mener godt, at denne lille henvendelse kan forsvares, i det var dem, der indledte forbindelsen os imellem. Okay. Og da så havde efter det der fået altså blevet irriteret, ikke sandt? Så havde jeg gennemregnet det der, og så skrev han altså det jeg læste op før, hvor han anerkendte og det der, og så svarede jeg til sidst. Det er klart, at disse 2 algebraiske udtryk, det var altså de 2 ordinater, ikke eksakt kan give det samme tal. Ved at benytte lommeregnere får jeg de med blyant angivne værdier, hvilket giver en forskel i ordinaterne på godt en 1000-del centimeter. Selvfølgelig vil det være meningsløst at foretage målinger på min figur. Kære Hans Christensen, det var godt, at de i sidste omgang formulerede problemet så klart. Derved blev jeg i stand til at give et svar. Jeg håber, det tilfredsstiller dem. Det var mine fagkolleger på gymnasiet, der spillede bolden over til mig, og jeg synes, det har været morsomt at spille. Tak. Så det endte altså. Nej, men altså, tiden er altså udløbet, ikke? Kære Poul, jeg skal have lov til at sige mange tak, fordi I kom med det. Jeg er jo ikke tvivl om, at I alle sammen har oplevet det her som højdepunkt på vores jubilæum. Ja. Fordi det har jo nok gjort siden dengang mere livagtigt end godt er. Jeg stod i hvert fald nede i den lokale, hele den dårlige samvittighed over, jeg ikke fuldt nok med, fordi jeg var optaget af noget. Nej, men skal jeg have flere? Tusind tak. Jeg har fået så mange flasker. Tak skal du have. Har vi 2 minutter? Nej, Nå. det har vi desværre ikke. Nå. Fordi, Ja. Nej. Anne Marie skulle lige vise nogle ganske få billeder. Ja. Jamen, det også interesserer mig at se de billeder. Men du kan få 2 minutter senere på dagen jo. Nå ja. Og det er mere en 10 kreds her. Det er nogle prisbilleder, der er taget den dag, vi blev distribueret, og så den dag, vi var på tur rundt. Og min far har taget de fleste, og der kommer vi ind. Det er Bjørn, ikke? Der går først. Ja. Nu hænger der ikke mere. Altså, de billeder, så spiller det. Ja. Han har taget den af, inden han skal have sin bevis, fordi det er ikke rigtig skarpt, eller? Der var sneskov på talerstolen. Ja, Torben kommer lige til ud. Ja, den er så, der kommer yderst til venstre, det kan jeg ikke se. Det er dig. Er det ikke Torben? Jo, det var nok for mig. Ja. Det er nok gået efter det. Jeg får bolig sit bevis. Ja, det er det.
rektor i Klodevis. Ja, stadigvæk, det er rektor, og rektor i Klodevis i går i Odense. Nej, det er så godt. Og Bente, du bliver også student. Du bliver jo ikke den Bente. Ja, det er sådan. Det bliver det mit sammen også. Torben, og det er Claus, der og Inger. Jens Peter. Peter Bagge. Jo, det er det. Så skal vi jo køre. Men det er ikke vores. Jo, vi er åbenbart blandt, for det der er B-klassen også. Ikke? Leila, du sidder op foran. Og så er det Ena, som er med i aften, så skal du stå op. Det er ikke vores forhold. Nej, det er også Ja. B-klasse. Vi var sammen. De er ikke så gode, at de ikke huske. Der sidder Søren. Hvem sidder henne ved kusken? Det er ikke dig. Det er faktisk nemmere at kende folk. Det er ude, der sætter ikke til holdeplads. Nej, det er ikke vores Det er ikke lige på en anden klasse. Sangbogen. Så er vi nede i det. Jeg ved ikke, hvad det er, der springer der. Det er nok andre. Ej, det er kæft. Det er en lille grøn have. Det er kendt foran det. Jeg har huske tid på det, ja. Ja, også det, altså. Ja. Og vi var faktisk 25 år yngre. Ja, Så er du Bente. Så det er ikke, hvad hedder han, Flemming? Også som ikke er. Hvorfor har du med pejlpind? Det er det. Ja, det var det igen. Det er så ude ved, altså, kan I huske, vi lejede en bus, Inger og Jo. mig, ikke? Jo. Nu kører vi først ved Anne, og så ved mig, og så ved dig til sidst, Inger. Men det er i hvert fald ude fra mig, eller der hvor den gamle hus, hvor vi boede dengang. Nå, undskyld. Er ikke noget med Niels, du kommer også? Jo, det kunne han da. Det er dig. Ole cigar.